Prøv lige at se alt det her vand. Det har regnet og regnet og regnet de seneste dage nede i New Zealand. Og det har skabt kæmpe store oversvømmelser. Det er særligt i New Zealands største by, Auckland, at der er faldet rigtig meget regn. På én dag fik byen lige så meget regn, som den normalt får på en hel sommer. Og det er altså rekord. Flere veje i Auckland er nærmest blevet til floder, og mange veje er derfor blevet lukket. En del flyafgange fra lufthavnen har været aflyst, og skolerne i byen er også lukket indtil næste uge, for blandt andet at sørge for, at der ikke er så meget trafik på de ødelagte veje. It's rained and rained and rained. Fire har mistet livet i det voldsomme vejr. Nogen har måttet forlade deres hjem, fordi det er blevet oversvømmet, eller fordi det er for usikkert at være der. Og huse har også mistet strømmen. Yeah, water was up to my neck around the house. På TikTok har der også været ret mange videoer af de vilde oversvømmelser. Som for eksempel den her fra et supermarked, hvor folk handler ind med vand op til knæene. Premierministeren i New Zealand har set oversvømmelserne, også op fra en helikopter. Han siger, at han aldrig har set noget lignende, og at det kommer til at tage lang tid at rydde op. Having just surveyed some of the extensive damage, both on the ground and in the air, it's clear that it's going to be a big clean-up job. Premierministeren siger også, at det kan være på grund af klimaforandringerne, at det regner mere, end det plejer i New Zealand. Og dem, der bor der, skal forberede sig på, at det nok vil komme til at regne mere i fremtiden. Mange redningsarbejdere har hjulpet folk ud af deres hus, så de kunne komme et sikkert sted hen, som her, hvor folk kan sove og få mad. Everyone is friendly, helpful, and everything, you know. We get amazing kind of. Og der er også plads til kæledyr. Andre steder er nogen allerede begyndt at vende tilbage til deres hus. De kan ikke bo der lige nu på grund af ødelæggelserne. The beds, the linen, the clothes, the couches, everything inside is ruined. Men de prøver at redde møbler og fjerne ting fra husene, for på den måde at være forberedte, hvis der nu skulle komme mere regn. I think we're all just trying to get out as much as we can, as you know, that can be salvaged and get it out of here, so we don't risk the flooding again. Det meteorologiske institut i New Zealand siger, at der kan komme mere regn på den nordlige ø i New Zealand, men at de forventer, at det voldsomme vejr stopper i den her uge. Matematik. Det var bare ikke mit fag. Jeg havde super svært ved lektierne, og jeg kunne nærmest blive helt frustreret over det. Og jeg tænker, at mange af jer måske kender det her med at have et fag i skolen, man har svært ved. Og derfor så er der faktisk også en del af jer, der får lektiehjælp. Hej så! Hej! I dag, der har jeg så nogle bøger med. Sara har lige fået fri fra skole. Så kan du få lov til at vælge, hvad for en det skal være. Men hun kan ikke lægge sig på sofaen og slappe af helt endnu. Nu starter vi i hvert fald lige med den der. Sara får nemlig en gang om ugen hjælp derhjemme til engelsk. Simon. Jeg får hjælp i engelsk, fordi det har jeg altid syntes var lidt svært. Og jeg vil godt blive bedre til det. Det er Stine her, der hjælper Sara. Sort? Ja, den er lidt drilsk, fordi den simpelthen er sort. Hun arbejder hos et firma, der tilbyder lektiehjælp. Hun hjælper mig med, sådan, hvordan det er, jeg skal snakke sproget, og hvordan jeg sådan, også skal blive bedre til det hen i skolen også. I Danmark har cirka 1 ud af 12 elever i 4. til 10. klasse prøvet at få privat lektiehjælp. Det viser en undersøgelse fra 2022. Privat lektiehjælp er, når ens forældre betaler en person eller et firma for at komme og hjælpe en efter skoletid. Det sker ofte, hvis man har svært ved et fag, eller hvis man ikke føler, man får nok hjælp i skolen. Forstod du så, sådan, hvad den handlede om? Jeg stod ikke helt. Jeg er altså sådan lidt, at de andre de var bedre end mig inde i skolen. Sara har fået hjælp til engelsk i over et halvt år, og det var hendes eget forslag. Inde i skolen der skal det gå lidt hurtigt, men når der er man herinde, så er det bare sådan stille og roligt, og man får hurtigere hjælp. Var der noget, du fik fat i? At ham der fortalte en historie om, at han engang var soldat. Eller... Det er præcis. Ideen til lektiehjælp fik hun fra en anden. Jeg havde hørt, en pige fra min klasse havde det, og hun synes, det var fedt. Og lektiehjælp er også blevet mere populært, for man kan få mere personlig hjælp. Der var sikkert også nogle af jer, der kender det, at der er et eller andet problem, synes jeg, er svært at få hjælp til, fordi der ikke er tid, fordi der er så mange elever. Der er privat lektiehjælp jo en måde
at få hjælp til de problemer, som man lige præcis selv har, men som andre ikke nødvendigvis lige har på samme måde. Men det er altså ikke kun godt. Det er selvfølgelig et problem, hvis det bliver noget, som først og fremmest er forældrenes idé. Og der er jo også, kan man sige, det problem, at det er jo noget, der foregår i den tid, som vi ellers tænker skal bruges til fritidsaktiviteter. Og det betyder jo, at det tager tid fra nogle andre ting, som også kan være vigtige, og måske mindst lige så vigtige, som det, man får ud af privat lektiehjælp. Så tager vi lige sådan she og boy ud. Det kan du godt finde ud af. Sara kan sagtens mærke, at Stines besøg har gjort en forskel. Jeg synes, det hjælper mig rigtig godt, og jeg er også blevet meget mere sikker i at snakke det. Jeg vil godt fortsætte med at få lektiehjælp. Sådan. Hvilke lektier synes du er de sværeste? Det må du gerne skrive ned i en kommentar.